Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan vi kan løse nogle af MATLAB-opgaverne fra gang 2. Så jeg går ind i mappen med opgaven, og så åbner jeg den første exercise 01 test, ligesom før. Kan jeg køre testen og se, jamen, hvad der kommer ud af det. Og den her gang, der er opgaven defineret inde i filerne, så lad os åbne filen. Jeg bruger genvejen Ctrl D, som man kan se her med Open. Og så får jeg at vide, jamen, hvad går opgaven egentlig ud på. Vi får at vide, at vi skal tage en eller anden vektor, den her størrelse, og gange den med 4 og returnere den her vektor. Og ved at jeg gemmer den i res, som er returværdien af funktionen, så bliver den også returneret det rigtige sted. Så nu har vi en test, der består her. Så tager vi test 2. Så kan vi se, at der er noget, der fejler her. Vi kan se, at det vi rent faktisk får ud, det er et 1-tal, og vi havde forventet at få en liste ud med værdierne 1, 2 og 3. Så der er noget, der ikke stemmer i overens her. Så lad os åbne funktionen og se, hvad der sker. Nu kan vi løse det her på forskellig vis. Den letteste er at taste det hele ind som en rækkevektor. Sådan her. Så kan vi køre den igennem, og det ser ud til at bestå, så langt så godt. Men vi kan også vælge at gøre noget andet, nemlig at tage den oprindelige vektor, og så bruge funktionen transpose på den, sådan her, som så vil tage vektoren, og så transponere den. Og det kan være praktisk at kende til tricket her, hvis man har behov for at transponere en vektor på et eller andet tidspunkt i MATLAB. Det kan man sagtens komme ud for. Exercise 3. Igen, der har vi en, der fejler. Så lad os prøve at se på det. Vi kan se, at vi forventer at få en værdi ud på minus 8. Og så den lette løsning, det var bare at skrive minus 8 her. Nu er der kun en forventet værdi herude, så det vil faktisk løse alle testene. Men jeg vil også gerne have, at I lige prøver at se på, hvad opgaven er givet som herinde. Og vi får at vide, at vi skal returnere prikproduktet mellem de her to vektorer. Så lad os tage den ene vektor og den anden vektor for at skrive dem ind. Og vi kan lige sige A lige med sådan der. Den der. Så har vi givet to praktiske navne til de her vektorer. Og så kan vi gange dem sammen, og vi kan sige A gange B, og lad os se, hvad der kommer ud af det. Og så er noget blevet incomplete. Det tyder på, at vi havde en fejl med det. Og vi får at vide, hvis vi klikker hernede, så kan vi se præcis, hvor det er. Man bliver opmærksom på fejlen. Det var her i linje 8 i den her. Og vi kan gå endnu længere ind og se præcis, hvad det var for en linje, problemet opstod i. Det var hernede. Og det, der egentlig er problemet, det får vi flere detaljer om heroppe under Error Details, hvor vi får at vide, at der er en fejl ved at gange to matricer sammen, og problemet er, at der er incorrect dimensions for matrix multiplication, altså dimensionerne på matricerne ikke stemmer overens, så det er ikke muligt at gange dem sammen. Nogle gange kan man være interesseret i at lave det, man kalder elementvis multiplikation. Hvis det er tilfældet, så kan man løse det ved at skrive punktum stjerne, altså punktum gange med. Så lad os prøve den og se, om det får os tættere på den løsning, vi vil have. Fjerner i hvert fald, at den ikke er incomplete længere. Men der er åbenbart en anden fejl, så lad os se, hvad den fejl er. Der får jeg så at vide, at vi har en værdi. En aktuel værdi, der bliver returneret fra funktionen, der er en vektor med 3, 4, minus 15, og vi havde forventet en værdi på minus 8. Det skal vi lige have lavet lidt om på, så det var måske ikke punktvis multiplikation, vi skulle have fat i. Hvis vi skal have fat i prikproduktet, så kan man også bestemme det ved at transponere den første vektor, og så gange den anden vektor på. Så lad os håbe, at det fungerer her. Så jeg bruger først transpose på den første vektor for at få lagt den ned, og så kan jeg tage, så får dimensionerne 3 gange 1, som jeg så kan gange med en 1 eller
Jo, det var 3 gange 1, som jeg så kan gange med. Ej, det skal være en 1 gange 3 matrice, det bliver nu. Når den er blevet transponeret. Og så ganger det med en 3 gange 1 matrice, og så resultatet bliver en 1 gange 1 matrice, fordi så har vi størrelsen på det output, vi forventer, altså bare et enkelt tal. Og den går fint igennem. Lad os tage test 4. Og det vi forventer her, det er, at vi får noget ud, der hedder ejer 5. Hvordan hun ser det ud? Lad os lige prøve at køre den stum kode. Ejer 5, det er sådan en 5 gange 5 matrice, hvor vi har et tal ned langs diagonalen, og ellers nuller for oven og for neden. Hvad må så ejer 3 der? Åh, okay. Det er sådan en 3 gange 3 matrice med et tal ned langs diagonalen. Så vi skal have lavet sådan en matrice med et tal ned langs diagonalen, og ellers så skal der være nuller. Og vi får også at vide, at den skal have en størrelse 5 gange 5. Og det er okay at indskrive den manuelt. Så lad os åbne filen og så få tastet det her ind. Så på den første række, der har vi 1, 0, 0, 0, 0, altså 4 nuller. Og på den næste række har vi første 0, og så når vi diagonalen, og så har vi også flere nuller. Tredje række, 2 nuller, diagonalværdien, og så har vi 2 nuller bagefter. 3 nuller, et 1-tal og et enkelt 0. Og her har vi så 4 nuller og et 1-tal. Så lad os se, om det her fungerer. Det gør det. Super. Så har vi bestået den her test, og vi er et stykke videre med det. Så er det test 5, der står for skud. Der får vi at vide, at vi skal løse to lineære ligninger med to ubekendte. Og vi får følgende ligningssystem, der skal løses. Kører den, og vi kan se, at det fejler, fordi at vi får returneret en værdi på 1, og vi havde forventet en vektor, der hed 1 og 2. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre noget ved det. Så inde i funktionen skal vi have tastet det her ligningssystem ind. Kopier den lige. Gå ind i den. Oh, den stod der allerede. Og så skal vi se, hvad vi kan gøre her. Når vi har et lineært ligningssystem, så er det altid smart at få skrevet det op med en koefficientmatrice først. Så det var koefficienten for x1 i den første ligning, det var et 1-tal, og for x2, det var et 4-tal. Og den anden ligning, der havde vi så 3 og 1. Så det var vores koefficienter, og så har vi vores b-vektor. Der indeholder værdierne 9, og i kolonnen nedenunder, der har vi et 5-tal. Så lad os lige prøve at se, hvis vi kører det her. Nu trykker jeg på F9, så kører jeg run evaluate selection dernede, og vi kan se, at vi får tastet tingene ind. Og det giver mig mulighed for at se, om jeg kan få sat det her sammen på passende vis, så vi kan finde en løsning. En af mulighederne er at sige, at vi skal tage A og så dele med B på den her måde. Og der er også en anden funktion, der hedder linsolve, tror jeg det er. Yes, det er der. Og jeg prøvede lige at slå hjælpen op til funktionen ved at skrive help linsolve. Og så får vi at vide, jamen, hvad gør den her egentlig? Den løser det lineære ligningssystem, a gange x lig b. Og så fortæller den lidt om, hvad det er for en teknik. Den bruger noget, der hedder LU-faktorisering. Så længe at A er en kvadratisk matrice. Det må være godt nok. Så vi kan faktisk bruge linsolve til at se, om vi kan finde løsningen. Sådan der. Og vi får at vide, at løsningen det er så 1 og 2, eller en vektor med værdierne 1 og 2. Så det kan vi bruge som resultat. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg har fået givet nogle fornuftige navne til de variable, jeg skal arbejde med, og så kan jeg kalde en funktion med passende input. Jeg kunne også have valgt at skrive de her værdier ind direkte, men for mig bliver koden bare lettere at læse, når man gør det her. Altså giver tingene sine navne. Og nu er A og B typiske navne for koefficientmatricen, og så den her vektor, der er til overs, når man opstiller et lineært ligningssystem. Så lad os se, om det kører. Det gør det. Så kan vi tage den næste.
Og så kan jeg faktisk bruge rigtig meget af koden fra sidst. Fordi nu er der bare tre ligninger og tre ubekendte. Så vi skal egentlig have gjort stort set det samme. Vi laver en koefficientmatrice, som indeholder 1, 4 og 0. Og ny linje 3, 1 og 3. Og ny linje 1, 1 og 1. Og vores b-vektor skal indeholde, det bliver så 9, 14 og 6. Og det skal være en søjlevektor, altså de står under hinanden, og så kan vi bruge linspace til at, nej, ikke linspace, men linsolve til at få løst ligningssystemet. Så den består også, og tilsyneladende så passer det så med den forventede løsning, man har her. Godt. Nu kommer vi til nogle funktioner, hvor der ikke bare er et enkelt svar, der skal laves ved en eller anden beregning, men vi skal rent faktisk lave en funktion, der gør noget fornuftigt for os. Og vi skal lave en funktion, som benytter følgende procedurer til at forbedre et gæt på kvadratroden af et tal. Og det forbedrede gæt, det er givet ved det eksisterende gæt, plus det tal, vi skal finde kvadratroden af, delt med gættet, og så alt det her skal vi dele med 2. Og navnet på funktionen, den er givet hernede i testen, square root improved guess, og så har vi, jamen, hvad er input, og hvad er værdien, vi skal finde, og hvad er vores gæt, vi skal prøve at forbedre. Så lad os først og fremmest køre testen, for at vide, at der er 2, der fejler, og der er 2, der er incomplete. Ja, test 01 fejler, error, og det er fordi den er undefined function, square root improved guess. Det er faktisk test 2, der fejlede her, men test 1 fejler på præcis samme måde med undefined function. Så vi skal først have lavet funktionen, og så bagefter skal vi sikre os, at den gør det rigtige. Jeg husker lige, den første vil gerne have resultatet 3 halve returneret. Så lad os lave en ny funktion. Og så ligesom jeg har vist tidligere, så kan jeg bruge MATLAB til at få completed navnet heroppe ved at sige alt enter. Slipper jeg for at skrive det hele. Og nu har jeg prøvet at bruge nogle fornuftige navne, nogle genkendelige navne på, hvad der er værdi og hvad der er get. Og så improved guess til den første test, det er i hvert fald 3 halve. Og det jeg tildeler værdien her, så kan vi se, at linjen, eller først så brokker MATLAB over, at der er en orange linje under variabel navnet heroppe, altså output-argumentet fra funktionen, det den skal returnere, fordi at den ikke nødvendigvis bliver sat i løbet af funktionen. Så der er ikke noget inde i funktionen, der fortæller, hvad resultatet af funktionen skal være, og derfor vil den fejle, når vi når dertil. Her brugte jeg tab completion, altså jeg trykker på tasten ved siden af Q, efter jeg har skrevet en del af variabelnavnet, og så viser MATLAB, hvordan resten kan laves. Så nu håber jeg, at i hvert fald den første test består. Det gør den, og vi har også en, der fejler, så det må være test 2. Og den eneste forskel herfra, det er, at input-gættet det ændrer sig fra at være 1 til at være 3 halve. Lad os se, om vi kan komme videre med det her. Så i stedet for den her 3 halve, så kan vi tage vores get 1 plus den værdi, vi skal finde kvadratroden af, delt med 1, delt med 2. Så nu har jeg indsat formlen, i stedet for bare indsat løsningen. Det består stadigvæk, og der er også en, der fejler. Og så mangler jeg indsat vores get i stedet for de her et-taller. Sådan der. Og så er der ikke noget heroppe, MATLAB undrer sig over, med at der er nogle værdier, der ikke er brugt, eller noget andet. Så det er et godt tegn på, at vi næsten er i mål. Så kan vi prøve at køre testen og se, jamen, hvad kommer det ud af det. Nu har vi 2 test, der består. 0, der fejler, så vi er faktisk igennem med den her opgave. Vi kører videre med opgave 8.
som egentlig er stort set det samme som opgave 7. Det er bare en anden formel, vi skal benytte os af, som vi kan bruge til at estimere kubikrødder med. Så igen, vi kan prøve at køre testen. Der er to, der fejler. Så lad os se, om hvad der de fejler på baggrund af. Undefined function. Det er det, vi er vant til. Så skal vi lave funktionen igen. Og så havde vi lavet det value. Og fordi vi har lavet noget, der er så tæt på det her før, så kan jeg bare kopiere linjen ind, og så lad os se, om testen opfører sig bedre. Både og. Nu er testen ikke incomplete længere, men vi har to ting, der fejler. Og vi får nogle forkerte værdier ud af testen. Vi havde forventet at få 1,5, og vi får en tredjedel i det første test herop, test 01. Så det skal vi have fikset. Det har nok noget at gøre med, at det er det forkerte måde at forbedre gættet på, der er blevet anvendt. Så det er to gange gættet, plus tallet, vi skal finde kubikroden af, delt med gættet opløftet i anden. Så vi skal lige have gjort sådan der. Så er der stadigvæk to, der fejler. Jeg skal også dele med 3, i stedet for bare at dele med 2. Så kan jeg godt forstå, at den brokker sig. Så er den også godt tilfreds. Det her ser ud til at fungere, og begge testtilfælde kommer pænt igennem. Så har vi den sidste sæt test her. Vi har igen 4, der fejler, og 4, der er incomplete. Og for at vide, at vi skal lave en funktion, der hedder root improve guess. Og vi skal bruge den her formel, og det er faktisk præcis den samme formel, som vi har brugt til både øvelse 7 og 8. Her har vi bare gjort den lidt mere generelt, så vi også kan sige, hvad det er for en rod, vi skal finde. Ikke bare, at vi skal finde en eller anden bestemt rod. Så lad os gå igennem det, vi er vant til med at lave vores funktion. Så havde vi value, guess, og så order. Så det er, jeg tror nok, man havde kaldt den ind hernede. Så det kan vi også bare gøre her. Og der er en frygtelig masse test cases her. Så vi kan lige se, om vi kan få den første test bare til at gå igennem. Sådan der. Okay. Nu er der ikke nogen, der er incomplete, det vil sige, funktionen kan i hvert fald findes. Vi har en, der består, og vi har 3, der fejler. Det giver god mening, når vi hardcoder det forventede output på en af testen, og så alle de andre, det vil jo så forventeligt fejle. Men vi kan også tage den ligning, vi får at vide, og så indsætte i udtrykket. Og så må vi se, om det her giver mening. Vi har noget, der hedder value heroppe. Det kunne godt være den, der skulle være number. Vi kan jo navngive det her op, som vi har lyst til, så derfor flytter jeg det her ned. Så kan vi køre testen igen. Så er 4, det består, og så er vi faktisk godt igennem. Så nu har vi en funktion. Root improve guess. Så hvis jeg vil gerne bestemme den tredje rod af 10, så kan jeg kalde den på den her måde, hvor jeg bruger 1 som mit oprindelige gæt. Og hvis vi ser 1 i tredje, det er ret langt fra 10. Hvis vi så ser på 4 i tredje, det er også ret langt fra 10. Men lad os så prøve at bruge 4 som input til den her root improve guess. Så får jeg noget, der hedder 2,87. Så hvis vi siger, at den opløftet i tredje, der er på 23. Det er tættere på den værdi, vi skal have fat i. Så lad os prøve en gang til. 2,825, sådan der. Og så får vi en værdi på 2,31. Nu begynder vi faktisk at komme tættere og tættere på.
Vi kan lege lidt videre med den her, men hvis jeg nu lige skriver res til at være 1, som er vores startget, så kan jeg sige, at res skal være værdien, der kommer ud af den her root improved guess. Vi har 10. Vi havde vores nuværende bedste get, og det er den tredje rod, vi vil have fat i. Og så kan jeg køre den her. Og så vil jeg gerne vise værdien af res frem, og jeg vil gerne vise værdien af res op i løftet tredje frem. Så første gang vi kører den her linje, så får vi vores værdi res, der er 4, og så 4 i tredje, det bliver 84. Så kan vi køre den en gang til. Så er vi nu på 2,8 et eller andet, og vores forbedret gæs, eller vores værdi i tredje, det er nu 23. Og vi kommer tættere og tættere på. Så 2,3, det giver noget med 12. Og 2,166, det er noget med 10, et eller andet. Og nu kan jeg se, at værdierne, den her værdi i tredje, er ved at være meget tæt på 10. Og det kan være frem nu. Vil man gerne have MATLAB til at vise lidt flere decimaler, kan man bruge den her kommando, der hedder format long, og så får vi fyldt endnu flere decimaler på, og vi kan næppe gøre det meget mere præcist end det der. Vi prøver lige en sidste gang. Så nu har vi fundet kvadratroden af 10 ved hjælp af det lille program, kubikroden af 10 ved at bruge det lille program, vi lavede før. Og vi kan også se, om vi kan finde kvadratroden. Og igen, så skal jeg bare bruge den et par gange, så har vi en værdi, der er stort set så præcis, som vi kan gøre det. Det er kun ude på allersidste cifre af vores værdi opløftet i anden, at den adskiller sig fra at være præcis 10. Så nu har jeg set, hvordan vi kan få løst de her opgaver, der ligger i test eller i opgavesæt 2. Så det håber jeg giver lidt overblik over, hvordan man kan arbejde med MATLAB.